til at komme. At det er jo Jarles venner, der er det. Det er godt, at du kommer af, at du er afslaget på konkurrencechefen. Ja, det er det. Så kammerater er ikke det samme som venner. Det er ikke helt enkelt. Man kan godt være kammerater uden at være venner. Godt. Altså, jeg mener jo, at konkurrencechefen er ære og jeg vil ud. Altså, det er jo ikke det samme som Jarle, der har reageret på at sige, at jeg vil bryde det. Nej, jeg vil ud. Bedre, belærer de erfaringer, vi har, og de fejl, der andre konkurrencestaten indebærer. Og det er det her med den her grundlæggende mistillid til andre mennesker, at vi er nødt til at gøre nogle bestemte elementer af arbejdsmarkedsreformer, hele tiden fokus på arbejdsudbud, og når du, Bjarne, siger, og det siger du siger jo sådan lidt, at du får skyld for nødvendighedspolitik. Ej, altså, der har været meget, der sker i vores regeringstid, som efterfølgende har sagt, det er fordi, det er nødvendigt. Det var ikke et politisk argument. Man kan godt have diskussionen og sige, at det vil du sikkert gerne komme tilbage til et eller andet med, at grunden til, at vi skulle lave topskattelettelse, det var fordi, vi skulle have gang i økonomien eller et eller andet. Altså, jeg vil jo stadig mene, at det, der er bedst for at få gang i økonomi, det er at lave offentlige investeringer, og det kan vi jo så have måske en principiel diskussion om. Men det er bare for at sige, at der var rigtig meget nødvendighedens politik. Og det er ikke bare noget, vi finder på at prøve at prædikere. Det er den ene ting. Så det er jo det, hvis vi gerne vil have et samfund, som vi alle føler os en del af, så er vi nødt til at tage den politiske diskussion. Det er ikke nødt til, fordi noget er nødvendigt. Det er fordi, det er rigtigt. Det er et politisk valg. Det er derfor, vi vil gøre det. Det synes jeg sådan set godt, man kan stå på mod for efterfølgende. Jeg er jo ikke bange for at træffe svære beslutninger. For helvede, jeg er SM'er. Og jeg vil sige, når Bjarne siger, at vi kommer for sent omkring EU, ja, SF ændrede altså holdningen til EU, dengang muren faldt. Det kan godt være klarme, du er ikke opdaget det. Men jeg ved altså ret mange på Venstrefløjen gjorde det, og jeg er ret sikker på, at K. Nielsen mærkede det i Fældeparken 1. maj 1993, når han fik samtlige tomater i hovedet. Altså, det er i hvert fald ikke gået ham. Og vi har jo faktisk på Venstrefløjen været anderledes til vores nordiske kollegaer. Det er lettere at sige, vi insisterer på, at vi skal have en politisk kampplads. Og vi tror på, at EU kan være den, hvor vi laver nogle legitime politiske beslutninger, som kan være med til at styre hen over grænser. Så hvor vi har set, hvad har været nødvendigt, så har vi truffet beslutninger på det. Og jeg har altså været ja-siger, siden jeg nærmest kunne stemme. Så det der med at sidde og række fingre, så synes jeg lige, at jeg bliver nødt til at... Jeg bliver næsten bred. Det skal ikke være. Det var den ene ting. Den anden ting, det er det her med, hvordan skal vi, hvad vil vi have som samfund videre? Og det er jo det her legitime kontrakt, du i det hele taget snakker om. Fordi jeg tror ikke, at ideologierne er døde. Jeg ved godt, at der er en diskussion, at nu er ideologierne døde. Jeg tror, at Brug Sytter der sagde, at nu skal vi sådan ligesom bevæge os videre. Jeg mener, at ideologierne ligger. Ja, man kan jo se, jeg tror, at en af grundene til liberale alliance popper sådan op på et tidspunkt, det var fordi nogen savner det liberale menneskesyn. Jeg tror sådan set, at der er plads til at være socialist igen. Man kan godt sige det, uden at folk siger, ah, men du kunne også godt blive den sovjetunionen. Det var jo det, der var vores problem rigtig længe, når vi diskuterede socialisme. Det var, at du vil gerne have det, der sker i Sovjetunionen, eller du vil gerne have det, der sker på Cuba. Det er jo ikke reelt. Og den her diskussion bliver vi nødt til at fremælske igen, fordi der er nogle, det skaber nogle røde tråde. Det viser også, hvorfor man træffer nogle bestemte valg. Og når jeg fx går op i, at borgerne skal have indflydelse, så er det fordi, at folk er socialist. Og en del af vores ideologi, som jo bunder på et brud med Sovjetunionen tilbage snart 60 år siden, handlede netop om, at vi ville have, at man lokalt fik indflydelse på beslutninger. Og det er jo en del af den der folkesocialistiske ideologi, det er jo ikke bare sådan en populistisk træk, det er hele vores grundtænkning, det er, at vi tror på, at folk skal have været inddraget i beslutninger, hvis de skal bringe ejerskab på beslutninger. Det kan man godt samtidig med, at man træffer beslutninger af stat, kommune, EU og andet, så kan man faktisk godt involvere mennesker. Det var det, du spurgte mig om det der, om det bare var rent økonomisk. Det er jo ikke det samme, som jeg mener, at vi skal ligge os ned og lytte på vandrørene og sige, og der er til det, det er der nogen i dansk politik, der rigtig gerne vil. Det her er ikke på vandrørene, og vi har, og der er meningsmålinger, og så mener vi det. Det mener jeg jo, det skal som politikere. Men det er jo hver befolkning i beslutningerne. Det tror jeg faktisk, at vi gør, at vi træffer nogle bedre beslutninger. Og vi træffer ind imellem forkerte beslutninger, eller dårlige beslutninger. Skulle vi så sige, ja, nu har vi gjort den, nu står vi bare på mål for dem. Jo, det var der nok en tendens.
da vi sad i regeringen, for eksempel med dagpengene, hvor vi jo ellers kunne have kunne se, at problemet bare voksede og voksede, og vi i stedet for skulle have løst det. Så sad vi fast, fordi nej, nu er vi der, hvor vi er, og det radikale venstre får lov til at vade hen over os igen og igen, i stedet for at sige, okay, måske er situationen anden, måske er vi nødt til at løse det. Og det er lidt det, jeg også har med det samfund og konkurrencestaten. Der er nogle iboende problemer, hvorfor ikke udvikle os ud af dem og gøre samfundet endnu bedre. Tak. Ja.